Udtales det Stacy eller Stensik? Det udtales Stelchum. Det er meget vigtigt, når I udtaler det, så skal I udtale S'et, som om det var lille og ikke stort. Hvis man rigtig vil fornærme Stelchi, så skal man bare stave snart om stort. Det finder han så bare ikke i. Yep. Nå, men grunden til, at jeg godt kan lide det her matchup, det er fordi Lars har tabt i det før. Så det kan gå begge veje. Det er altid spændende. Det er mega spændende. Det er altid spændende. En anden ting er, det er fordi, at Peach mod Sheik. En af de der matchups, hvor man virkelig sidder og tænker, fuck, hvorfor spiller vi ikke igen, så jeg se. Hver gang at Stelchi får et grab, ja, downthrow, og ikke får et forward der, tænker man bare, jeg skal snart flytte til Amerika. Morten har åbnet taberøl. Ja, Morten han har åbnet taberøl. Shit. Altså, han er jo lige for lille klange. Ja. Altså, jeg ved godt, hvilken vej det går. Men så også med stedet mellem Morten. Jo, men der kan ikke en taber i den. Nej, det er det rent nok. Puh, ja. Men han starter hårdt ud med at vinde Stensands papir. Han brugte saksen, siger Lars. Det svarer lidt til at sige i starten af kampen, at jeg har egentlig ikke brug for mit band, fordi jeg regner ikke med at vinde en kamp. Jeg banner ikke noget. Jeg banner ikke noget. Jeg vinder ikke alligevel. Jeg banner ikke noget. Nå, jeg er lidt overrasket over det inde på den her bane, altså. Hvorfor? Fordi jeg havde indtryk af, at Lars han mente, den her bane, det var cancer. Nå, se, præcis hvad jeg sagde. Lars confirmede faktisk, at den er cancer. Ja. Så hvorfor har han så valgt, at han er over? Det er lidt mærkeligt. Men Lars, du skal ikke undre dig over tingene, fordi Lars skal nok svare på alting, når kampen er slut. Okay. Så kommer han hen, og så fortæller han dig alle de svar, som du gerne vil have. Men så må jeg jo hellere skrive en liste. Ja. Han kan nok godt høre det alligevel. Han husker det selv. Ja. Det her materiale set opdateret op. Åh, ja, det er rigtigt. Altså, der var jo mig, som var en meget stor stilse disponiver i sidste power ranking. Fordi jeg jo er kæmpe Morten-fan. Det blev jeg til året og smash. Morten startede også rigtig godt ud. Ja, det er godt. Og hvad er så sket i mellemtiden? Lars. Jeg var tabt til Lars. Men jeg vandt over Simon. Ja. Men ja, altså nu er jeg tabt til Lars. Og hvornår har du sidst gjort det? Ja, ja, ja. Ja, præcis. Det var farligt det der. Det var bare lidt Morten og Suicide det der, så det gælder ikke helt. Man kan sige, nu er Lars jo faktisk spillet, nu har han også året nu, så han er lidt mindre rustning. Der er ikke gået et halvt år, siden han spillede sidst. Både en anden måned og sådan. Han startede solidt ud med 3 backers. De er faktisk second seed i sin guld over mig. Ja. Alright, så hvis vi skal tale sådan lidt matchup specifikt, så det der er interessant ved Peach på Sheik, det er, at Sheik er skidebange, når Peach er på lav procent. Ja, hvad kan Sheik egentlig gøre? Lige så sætter Peach sig på sin røv, og så snor hun rundt. det var rigtig vigtigt, det der. Tidlige backer, kender. Nå, men nu er han på lav procent, ikke? Så nu begynder det der sikre ting. Outscan forward air grabs. Præcis. Hvis Stelchi vil gøre noget, ja, så crowdscan sig fred. Perfekt spacet back air, så også godt. Forward air, det var rigtig vigtigt, ikke? Han kommer tilbage på kanten, og det kan ikke blive straffet, vel? Ja. Selvom han crowdscan sig det, så får han procenterne gratis. Ja. Så han tættere på at komme væk fra crowdscan sig helvede. Ja. Så er der det meget tidligt nærkæv. Det var rigtig slemt det. Rigtig Jylland det. Faktisk Sønderjylland det. Faktisk Haderslev det. Min morfar bor i Haderslev, så ved I det. Og han er sikkert rigtig dårlig. Ja, det tror jeg også, han har. Slesvig Holstein. Selv hvis du har styr på det, så er det lidt minibær, stadig bare som to bær. Stivo D. Okay. Prøv lige se, hvor fucking god Morten han er. Det er en god kombo, det der. Han tager ham til byen. Ej, den der random der. Det var stillesig, fucking. Han var ikke klar på den Rasmus der. Rasmus Sky. Rasmus Sky. Tidlig kill igen fra Morten. Kan I se, hvor god han er? Kan I se det med jeres egne øjne? Der delede Morten det 100% forkert. Ja. Og så, så fik han faktisk et NTSC down her. Det var kongen af marinløst det i. Han brød nok at tænke på platformen. Ja, men så er spørgsmålet, Frederik, var det værd? Selv hvis han havde landet på platformen. Ja. Downsmash. Ude af crowdchance nu, pretty much. Meget svært at... Og så er det på Morten og bare tilbage. Ja. Det var rigtig sikkert. Hold op. Og der så vi, at da Morten valgte smash karakteristika, der valgte han plus 2 til shield grab range. Og så tog han lige Lars fra en halv bane væk.
Jeg havde hellere set det foran der. Det havde ramt skjoldet noget hårdere end down air. Det er ikke klart sig selv. Jeg tror, det er lidt... Det var meget tæt på. Næste nær, der er Lars færdig. Men han, jeg kan ikke godt lide Lars' spillekanten generelt. Den er. Det er problemet med det matchup. Du er så bange for at komme op fra ham, fordi hvis du bliver ramt af Peach, så er du altså på røven. Ja, du er på Peach's røv. Det er sådan lidt, det er sådan lidt helvede uanset hvad du gør, ikke? Fordi hvis du rammer Peach, så kan du spæse ud om crouchcasten, ikke? Ja. Hvis du for langsom, ikke? Så... spæse ud om crouchcasten og samtidig beholde dagen, og ja, det er meget forfærdeligt. Pas på, du ikke er for langsom, at du bliver ramt i stedet for. Det er meget smart, det Larsen gør. Han bliver hovedsageligt op på platformen her for lavere procent. Helt klart. Så bare holder sig indtænkt på nogle gratis hits, som ikke, altså, som ikke nødvendigvis er kombo, men bare er med til at bidrage, at kommer ud. Og vi glemte faktisk helt at snakke om 0. Hold kæft, din 0. Så skal vi på den i anden kamp 47, 39, 38. Ja, det var jo helt vildt. Ja, wow. Lars' fucking offstage game er fantastisk. Det kan du gøre, det kan jeg godt gøre nu, eller hvis du er russet er klar over. Altså derfor, man skal vælge et final. Ja, så sker der måske nogle ting. Det kan godt være. Åh ja. Fordi mit spørgsmål er mere, hvad er det helt konkret på nogle fysiske ting, der hedder på at være? I knæ? Nej. Det var jo skavanker. Skavanker. Lars har nogle skavanker lige nu. Åh, oh, det var ærgerligt, han ikke fik det her. Det havde været... Åh, oh, wow. Rigtig flot. Ja, det er rigtig flot. Det er rigtig smart at være med. Jeg kan godt følge dig, det med Final Destination. Åh, oh, wow, så du Simon. Han lavede en fucking fantastisk anti-crouch cancel combo. Det må du ind. Det må man ind og se på. Det må jeg se bagefter. Hold kæft, det var god. Det var, det var blandet nåle, det var forår der, og så jeg tror han skulle lide grab eller et eller andet. Det var skidsmukt. Wow, Morten han får... Det var en flot vinkel, jeg havde ikke regnet med, at han fik kanten der. Han spiller rigtig, rigtig godt i sammen. Meget stor for at bedre forhold til sidst. Kæft, man, Lars han kunne godt komme langt i den her turnering, det tror jeg faktisk. Ja, nu må vi se, om han... Han skal lige slå Morten først, når man er. Han kan godt slå mig jo, og så ved jeg ikke med dig og Tombo, hvordan han plejer at gøre det der. Altså, i Fugles, der stod jeg her, ikke? Men, ja. Det er jo ikke fordi, det er forfærdeligt. Hej, hvad kan jeg gøre for dig, Andreas? Du kan også have en stol, hvis der er. Flashback til USA. Ja, squat. Hver aften i USA, da lyset er blevet slukket, så hører man en blid kæmpe. Ja. Det er Jonas, der stønner. Ja. Fordi så har han begyndt at squatte, eller tage armbøjninger eller andet. Okay. Og fordi han savnede sin læg, I guess. Han savnede sit træningsrum. Så han begyndte at træne. Ja, om aftenen inden vi gik i seng, så, men det lød sådan, altså det var meget erotisk stemning. Det var meget. Det var meget mærkværdigt at være inde i et rum med fire drenge, og så er det begyndt at stønne. Hold nu op. Hvad kan jeg gøre, altså? Det var med at bringe det op. Skræt sin ryg af. Det jeg har lavet på Valsport med, at man skal op med vores vægt, det synes jeg er noget. Hvad var det, der prøver, at man ikke mere på? Det er altså ikke mig, der har lavet det. Nej, det er Alexander, du skal snakke med. Det er Bulking Machine, der har lavet det. Det er ikke irriterende, men jeg gider ikke at spørge. Jamen, så skriv det. Ja, det er sgu ikke mig, der har lavet det. Hvordan kan måle på, hvor stor man er? Jeg kan ikke være ansvarlig for, hvad Alexander Brock laver af hans røde. Det større jo bedre, men godt så, hvis man er vejer 150 kilo i et fedt. Så skal man til at cutte. Ej, der er ikke noget til mange. Jeg tror, jeg skal finde den største ven, jeg har, og så skal jeg lege til at få den. Tilbage til kampen. Lars, dominerende føring. Og han er tæt på at have Morten ude af crouch cancel helvede. Han spacede rigtig flot uden om et shieldblad. Lige to gange i træk der. Nu har han skjort lille. Han er rigtig god til at vente til at bruge hans skjort. Ja. Bare slå det sikkert. Det var rigtig godt, det der forhold til. Ja, shieldblopping, ja, det er rigtigt. Det gør vi faktisk ikke rigtigt. Jeg bruger det virkelig. Jeg løber altid bare af platformen, og det var jo ellers. Og det, men det er jo meget forudsigeligt, kan man sige, ikke? Så ved man altid, at det er der, jeg vil gøre. 1-0 til Morten, ja, det er rigtigt. Det var meget tæt den første kamp. Ja. Wow, det der... Dem der. Works every time. Ja. Works every det time. Det er altså også god, ja. Lige af platformen. Det er sikkert, at det kommer langt nok væk, at de kan få med til fra platformen. Jeg elsker det. Jeg gør det også med Fox hele tiden, bare med back air. Ja, det er det. Løb af, back air. Det er jo fucking umuligt at gøre noget ved. 1-1.
Det kan vi godt lide at se. Ja. Mere Smash. Det skal lige bemærkes, at vi er her ved det 16. hage. Det 16. hage. Og det er det er Losers 4 eller sådan noget. Losers 3 måske. Jeg kan ikke helt huske det. Men pointen er, at det er... Så laver vi et team armere. Der er jo Simon med nogle ord for. Jeg er for armere. Det er faktisk bare, det er Simon på spasser. Der er flere smasher på armere, end der er i Jylland. der er flere smasher, og du er hjemme på grønland. Der er flere smasher på Simons værelse. Ja. På Grønjords kollega. Det er forfærdeligt. Der er flere bronies, der er smasher. Ja. Generelt. Ja, det er faktisk forfærdeligt. Ja. De har sådan en kæmpe arrangement med 100 mennesker. Det er hvad? Bronies. Hvad er det? Det er folk, der godt kan lide My Little Pony. Nå, ja, det er folk, der gerne vil have sex med heste. Det var slemt det der. Der er nogen, der vil det. Jeg tror, det er rigtigt. Bruger jeg sex med dyr, jeg tror også, det er det er mere obskurt. Nej, Smash er mere obskurt end dyr sex. Nej, der er færre, man kan sige, at de har også mere grund til at komme i nyhederne, ikke? Lidt mere spektakulære. Måske skulle vi vælge noget mere kontroversielt, der kalder os. Måske kunne vi have sex med dyr, mens vi spiller Smash. Ja, Og Lars mister alle sine platform shenanigans i den her bane. Hvilket jo er en rimelig stor ting, at Lars hopper rundt på de der, og så sparker han lige Morten. Endnu en gang, hvor man tænker, nej, hvorfor spiller vi igen til at se? Fordi cheese grab, det er bare så godt på den her bane. Nej, det er det. Ja. Det er rigtigt. Det havde ikke været så godt i counterpick på NTC. Nej. Overhovedet. Men altså, sådan er det jo. Så må man have vel sige det pal. Altså, det er meget nemt. Hvor jeg skal drikke min elefantøl. Abel skal drikke sin elefantøl. Abel, han skal have taberøl. Hvor du husker det, altså. Hvor er det? Morten, han har faktisk ikke åbnet sin taberøl, tror jeg. Den er åbnet. Og den er åbnet, okay. Wow. Fuld og førende. Det gjorde Nicolas også. Det var jeg lige lidt skuffet. Jeg køber ham en taberøl, og så drikker han mig. Det kan man ikke. Man skal vinde en turnering, før det bliver sendt vinderøl. Det var godt lavet. Så I, hvordan han ramte? Stadig taberøl. Nå, ja. Okay. Ja, det her er rimelig solid føring. Det her er en bane, som Lars han heldigvis kun kan spille på én gang. Ja. En vigtig crouch cancel. Altså Sheik kan jo også i princippet crouch cancel mange af Peach's ting. Men det er bare så risikabelt. Sheik er bare ikke et fort af... Det er bare så risikabelt, fordi hvis Peach får down smash, ja, så gør det meget ondt. Så au. Hun er ikke så meget lag efter sin anmeldelse. Nej. Men altså, det er ikke så godt for Sheik, som det er for Peach. Jeg vil sige, alle svage, altså sådan svag bære, svag nær, svag, altså det er sådan noget, man kan ikke bare... Det kan Sheik crouch cancel, men det er så noget, som Peach har float cancel, så held og lykke med at vinde den trade. Jeg tror godt, man kan vinde. Mod float cancel? Ja, så det er svag det. Ja, måske hvis det rammer højt, og så kan du nå at gøre det, ja, inden Peach rammer jorden, men ja, det er meget, meget sjældent, ikke? Jo. Det er ofte noget, som Peach laver meget hurtigt, og så lander hun lige på jorden bagefter. Lars tager den en smule tilbage nu. Ja. Det er godt at se. Det er meget godt. Jeg kan også godt lide at kæmpe, uanset hvad, ikke? Det der med at suicide, bare give op. Altså, der er set skindsyge comebacks. Så, det er klart, tror du, det er det med derfor? Det kan man aldrig sige. Det kan man aldrig vide. Oh, wow. Det var triangle jumping. Ja. Triangle hop. Nej, suicide. Det er det, vi i Smash Community kalder at hoppe ind mod modstanderen, så waveland tilbage. Ja, det er ret fancy. Ja, det kan de have. Ja. Og så misser de grabbet. Prøv lige at kramme dig, ja. Men så krammer de luften i stedet for. Ja. Og så står du og glår dumt på dem. Ja, det er rigtigt. Og så krammer du dem. Eller noget andet, ja. Eller lige hvad du har lyst til. Det var mange procent at få der. Ja, wow.
kender alle jo Sheik også, det er bare en grab for Sheik. Så 2-1 til... Hvordan er Sheik's grab game i Pal egentlig mod Peach? Er det bare ikke særlig godt. Det kan lede til noget på lave procent, og ellers er det bare... Du kan få et dash attack eller et regrab, hvis de D'er væk. Oh, wow. Så det er generelt rigtig tamt. Ja. Okay. Det er lidt ærgerligt, fordi grab kan altid være et ret godt svar mod mange af Peach's ting, du spiller alt for skjoldorienteret. Ja. Det kan være rigtig dejligt bare at grab hende og kaste den op nogle gange. Det gør der er jeg, flere topspillere i Europa, der argumenterer for det her matchup af Peach's favør. Åh oh, ja, det kunne det sagtens være. Fordi det er 40% af Peach's bare slået sin skjold ud og trappe sig. Ja. Det gør altså en endelig stor forskel, at man lige man bliver spanket rigtig hårdt, når man... Åh, hvor ærgerligt. Det har været rigtig sejt. Åh, det er bare for sådan noget. Jeg kan virkelig godt relatere til det, der foregår lige nu. Åh! Og Peach er meget hurtigt til at komme ind med sin float cancelling. Det var et vildt mix-up, det der. Derfor får man det var et F-tilt eller sådan noget. Men det F-tilt, det er... Det har jeg ikke stået igen. Nej, det er for... Det er garanteret også en fejl. Det er så meget... Okay. Morten siger, det var det eneste, han kunne nå. Fordi han var over 100%. Han var ikke god nok til det. Det er meget intenst. Et farligt sted. Jeg skal lige være med. Hvor langt er Nick lige nu? Han på det her stadie, han har... Ja, han skal... Han er præcis samme runde, som de er i. Og det er, de skal spilles bagefter, eller hvad? Taberen her vil... Er ude. Ja, men nå, hvis ikke han taber sin næste kamp, ja. Så vil han være på samme stadie som taberen. Ja. Oh. Nej, Nick er der ikke. Jo. Nick vinder. Nej, Nick er sgu ikke vinder. Åh, oh, wow. Nå, ja. Der fik han det. Oh, og der er Nick mod King Funk igen. Så der er Nick. Shit. Jeg prøver bare at finde ud af, hvor langt du var. Det var ikke mig, der sagde noget. De platform, de er skønne. Prøv at se, hvor langt. Så hvis Lars tager den her kamp, hvor tror I så, at Morten kan tage den? Så har han jo ikke bare en ja. Dreamland. Ja, det vil jeg også sige. Det er næsten det samme som FD, ikke? Bare med en stor platform. Men det gør pretty much det samme. Skal Lars så prøve en anden karakter? Nej. Altså, alternativet vil være Mars. Og jeg vil bare sige Mars mod Peach på Dreamland. Peach dør aldrig. Peach overlever til 200%+. Og Mars, altså Mars har måske stadig fordelen med sin range, men bare vinde en milliard dueller for hver gang Peach vinder. Jeg tror man skal øde meget lidt og være sikker i sin kill setup, før man tør det sådan noget. Peach kan combo ham meget bedre, og hun kan edgeguard ham meget bedre. Ja. Hvordan, hvilken dagefred måske sige spille med i forhold til spil? Det skal jeg lige have fundet ud af. Tror, det har ikke været relevant endnu, så vidt jeg husker. Nej, det kunne muligvis. Nej, ikke. Jeg har faldet for meget træ. Det er det vel, det gør det? Jo. Når spørgsmålet er, om det skal være den, man vandt på sidst, eller om det skal være alle dem, man har vundet. Ja, okay. Det kan jeg godt se. Hvad synes I? Jeg ved egentlig ikke helt, hvad jeg foretrækker. Nogle gange siger, det kan være ret nederen, fordi man kan tabe på den første kamp, hvis for eksempel Frederik han får 2 FD's mod mig. Eller ja, det er rimelig nederen. Men jeg synes bare, alternativet er, at man næsten ikke har nogen baner tilbage i game 5. Så er der ikke rigtig noget counterpicking tilbage, fordi man kommer til at spille alle baner. Ja. Altså, det er så største mening. Jeg synes, det er dem, jeg synes, der vundt. Ja, men det synes jeg ikke nødvendigvis, det er en. Nej, jeg synes, det er en dårlig. Nej, men det er jo en fin turnering. Så det er jo Jeg vil nok personligt foretrække, det kun er den, man sidst har tabt. Men så skulle du bare godt sige det. Altså, det rører mig ikke specielt meget, men jeg kan godt se det. Det er til min fordel. Det kan godt blive lidt... Jamen, det er også til min fordel. Det er lidt anstrengende, jeg har kommet på FD2 gange. Jeg kan godt lide Skars, som er den sidste, som man har tabt på, og som den anden har valgt. Det kan vi godt se. Det ikke den første med. Nej. Åh, oh, ja, okay. Cool. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Ja, men så gør vi det. Så skal vi ikke kalde Skars Amendment to Dave's stupid move. Så skal du bare lige minde mig om det, fordi jeg glemmer den garanteret på et eller andet. Det betyder den sidste counter-flexing, som han har lavet. Så hvis jeg fx vinder over Simon, han vælger FD og vinder på FD, ja, så må han ikke vælge FD, fordi han selv har valgt. Men hvis jeg valgte FD, så må jeg godt vælge den. Så må du godt vælge den. Okay. Jeg synes faktisk godt lige, at man kan vinde den. Men man må egentlig bare ikke selv vælge den samme dag. Okay. Mærk for jer sådan, at Morten er ved at tage tilbage. Åh. Åh, oh, wow. Morten er foran. Det er faktisk, så kan det være, så det sidste kamp, ikke? Det er for eksempel i stage-shockers. Ja, jeg elsker det der. Jab til fordag, det er et af de bedste pal-cheat-kill-moves på. Ja, det er lidt sørgeligt, ikke? Ja, men altså, det fungerer jo. Altså, det er pisse dør. Det nytter ikke noget at snakke om, hvor sørgeligt pal-cheat er, fordi altså, så må han bare lade være med at spille pal-cheat. Det nytter ikke rigtigt, ja. Vil I anbefale Lars at vælge en anden karakter i fremtiden? Nej, det vil jeg ikke. Jeg synes ikke, hans smart er på samme niveau overhovedet. Og når man kan træne.
Ja, men det er bare svært at spille Marth. Altså Marth er heller ikke så god. Marth har det endnu. Marth har det endnu. Hvor mange karakterer vil lige overhovedet anbefale, at man spiller? Fox Falco. Falco. Punktum. Fox Falco. Det er også de fleste europæiske spillere, der har taget det. Jeg vil faktisk ikke engang anbefale Pal Fox, fordi den er bare så kedelig i forhold til. Peach skal også godt fungere i dag. Ja, altså. Falco, helt sikkert. Falco er den bedste figur i Pal. No doubt. Okay. Jigglypuff har det. Ja, Jigglypuff har det også det meget godt egentlig. Og så hvis ikke du taber turneringen, så kan du så også det nu? Ja, så er det en sejr selv. Ej, ja. Okay, ja, jeg ser altså gerne Lars komme ind her. Jonas. Det kunne være fedt at få en kamp med. Han stikker af. Stikker af? Nice, han ventede på din bot dodge, som en sand professionel. Der var brugt lige mega gæk. Men han kommer ind igen. Jeg har det samme. Og får et for der. Det er farligt at hoppe så højt, ja. Peach har rigtig meget tid til at komme ind og lave nære. Under bare. Og Peach kan ikke rigtig angribe under sig. For tæt på med baggeren. Godt spændt. Godt spændt. God kamp. Ej.